Når jeg har hundevalp herhjemme, så har jeg rigtig god erfaring med at placere en hundekurv nede ved mine fødder. Det gør jeg, fordi ifølge min erfaring i hvert fald, så vil hundevalpen rigtig gerne have en form for kropskontakt. Og når man sidder op, så er det jo faktisk kun fødderne, der er den eneste mulighed for hundevalpen. Derfor så kan jeg lige så godt placere hundekurven der, hvor mine fødder er, så jeg ikke kommer i karambolage med, at hundevalpen skal vælge mellem at være i sin kurv, eller den skal være ved mine fødder. Her der kan den få det bedste af begge verdener. Og I kan se Dottie her, hun kom til at trille sin konge ud af kurven, man går lige så fint ud og samler den op og kommer tilbage i kurven med den. Og det er noget af det, som jeg har bemærket igennem flere hunde nu efterhånden, at det er et mønster, der gentager sig. Og jeg synes, det er super fint.